På Klostergade i Aarhus holder Videoklub 2000 til. En klub for teknik- og filmglade pensionister. Ib Grådal møder altid en halv time tidligere med hænderne fulde af brødposer fra bageren. I dag er makkeren Søren mødt op for at hjælpe med forberedelsen. Jeg regner med, at vi skal lægge op til en 30 venstre eller sådan noget. Når folk de kommer herned, så kommer de, at, fordi de som regel har en eller anden opgave, de gerne vil i gang med. Og de har ikke noget begreb om det. Det vil jeg heller ikke. Men så tager vi altså hånd om dem. Kaffe i kanden og brød på bordet skal der til, inden der for alvor kan fifles med gamle videobånd og filer i computeren. Og hvis man vil, er der også en lille skarp at starte dagen på. Det betyder ro i salen. Ja, jamen velkommen alle sammen. Og vi er desværre ikke helt så mange mennesker, som vi plejer. Vi er kun 21 her i dag. Vi plejer at være en 8-29 sådan en dag som i dag. Men jeg ved ikke, om folk ikke kan tåle regnvejr eller hvad de skal. De fleste af klubbens medlemmer kommer én gang i ugen, og de har været en fast del af klubben i mange år. For øvrigt i de her dage, det er 12 år siden, jeg startede hernede. Ja, nå. Jeg gik på pension 1. januar, som jeg fyldte 66 i marts. Pejserstuen skiftes ud med teknikrummet, hvor arbejdet for alvor kan gå i gang. Det er klubbens hjerte og hjemsted for både computere, printer og videobånd. Der er nogen, der i øjeblikket sidder og overspiller nogle 8mm film. Og der er nogen, som har været i gang med at overspille nogle VHS-bånd. Jeg har en teori om, at hvis jeg kan noget, og klubben har lært mig noget, og de kommer og beder mig om det, jamen så giver jeg det videre. Man spørger, er der nogen, der vil hjælpe med det og det? Der er omgående en finger i vejret. De er i alt 62 medlemmer i klubben, og der er ingen tvivl om, hvad der får dem til at møde op hver uge. Jamen det er kammeratskabet, og det er samværet. Det er helt klart, det er det, det drejer sig om. Ved middagstid slutter arbejdet for Ib Grådal. På næste onsdag er der igen liv i lokalerne i Klostergadecentret.